Lauritsen og Skovens Leonardo bedes holde sig klar på banen. Og start nummer 36, Michelle S. Hansen og Telluride bedes holde sig klar i slusen. Kim Knudsen og Miss Medovet S. sluttede med en tidsfejl. Tiden var 64,95. Næste rytter er Lykke Varmin Lauritsen og Skovens Leonardo. Start nummer 36, Michelle S. Hansen og Telluride bedes holde sig klar på banen. Start nummer 37, Lykke Reichardt og Fontane bedes holde sig klar i slusen. Thomas P. Jensen og Clapton sluttede med 4 fejl i tiden 45,64.